Fra slutningen af 900-tallet havde kristendommen for alvor slået rod i Danmark. Danskerne sluttede sig til den romersk-katolske kirke, som resten af det vestlige Europa. Det betød, at kirker skød op overalt i landet i løbet af de følgende to århundreder. Omkring 1250 var der bygget hen imod 3000 kirker i landet, og efter ca. 1100 blev de alle bygget i sten. Blandt andet den ældste kirke i Aarhus. Bjørn Poulsen, nu står vi jo her i krypten under Vor Frue Kirke. Et fantastisk, stemningsfyldt rum. Et rum, man fandt ved en udgravning i 1955. Men hvad er det egentlig for et sted? Det her er jo en del af en bispekirke. De der danske byer skød frem i 1000-tallet. Opstod der mange kirker i den. Og her er altså en af dem, en stor kirke, nemlig Bispens Kirke. Den var i middelalderen, det vil sige 1100-tallet, indviet til Sankt Nikolaus, julemanden, og bliver først senere en Vor Frue Kirke, indviet til Vor Frue. Og den er så bygget af bispen og har været hans hovedkirke. Hvor præcis kan vi datere den? Den kan dateres med en god sikkerhed til 1100-tallets første år. Man ser tidligere dateringer, men den er nok ikke ældre end 1100-tallets første år, hvad der så også gør den til en meget gammel kirke. Nu siger du, det er bispen, der har bygget den. Hvad med, har kongen ikke haft nogen indflydelse på? Kongen har helt sikkert haft noget at skulle have sagt her. Måske har han ligefrem været en drivende kraft, og man må opfatte det som et kompagniskab, en makkerpar, af de to, der har bygget kirken hernede. Og hernede, siger jeg, og det er jo sådan set sjovt nok, uden for byen. Aarhus by, Svolle, lå længere inde. Og herude på marken er der så bygget en kirke. Hvorfor er den det? Det er den jo nok, fordi kirken ikke i den grad var centret i de tidlige byer. Det var trods alt noget eksternt endnu. Og det er jo meget lille rum, det her. Altså, har det været hele kirken? Der har også været en øvre kirke. En øvre kirke på omkring 40 meter. En stor bygning, som jo altså ikke står mere, undtagen i ganske enkelte stykker. Nu er vi så kommet til en af de helt gamle kirker i Danmark, nemlig Rosted Kirke her 8 km nord for Randers. Kan vi datere den her kirke præcist? Det er rigtigt, det er en af de allerældste kirker i Danmark. Stående kirker i hvert fald. Den er fra omkring 1100, måske 1125, og det ved vi, fordi der inde i kirken er kalkmalerier, som daterer sig til den tid. Men selvom Rosted Kirke er en gammel kirke, så er det jo ikke den første kirke, vi har her i Danmark. Hvor mange kirker regner vi med, der var i Danmark på det her tidspunkt i starten af 1100-tallet? Hvordan så de ud? Hvor lå de? Og så videre. Vi oplever en af de helt forbavsende bedrifter i Danmarks historie. Vi går fra få kirker i 900-tallet frem til en større mængde i 1000-tallet og et enormt kirkebyggeri i løbet af 1100-tallet, hvor vi når op på minimum 3000 kirker. Måske 4.000, måske endnu flere kirker. Der er tale om en meget dynamisk proces, hvor nogle kirker bliver nedlagt, andre bliver stående, men slutsummen er enorm. Er der noget særligt, der kendetegner netop Rosted Kirke her? Rosted Kirke er jo ikke nogen trækirke, som de allerældste kirke. Det er en stenkirke. Det er i hvert fald en ting, der kendetegner den. Den er bygget i granit og i kridtsten. Og så har den jo romanske vinduer, hvad der betegner den er for den romanske periode, romanske kirkebygningsperiode, 1100-tallet, meget smalle og spinkle proportioner, som kan tyde på engelsk indflydelse, måske. Nu er vi jo så kommet ind her i Rosted Kirke, og det første, vi lægger mærke til, er selvfølgelig de her fantastiske romanske kalkmalerier, der kom frem under en restaurering i 1936. Hvad er det, de forestiller? Naturligvis troner Kristus øverst her i over korbuen, men det virkelig specielle er det billedprogram, der bliver udfoldet inde i koret, hvor vi har bebudelsen, vi har de hellige tre konger, der opsøger Jomfru Maria, lille Jesusbarn. Vi har kong Herodes, vi har barnemordet i Jerusalem, og vi har Kristi korsfæstelse og opstandelse.
et helt forløb, som har sit modstykke i de kirkespil, som bliver spillet i de kristne kirker i hele Vesteuropa. Og det må være derfra, man har fået ideen til det her program. Det er nøje kalkeret over de påskespil og julespil, som blev opført i kirkerne. Det er jo flotte og avancerede malerier, og spørgsmålet presser sig på, hvem har egentlig stået for det her byggeri? Hvem har sørget for, at vi fik de her kalkmalerier? Altså, er det egnens lokale, driftige bønder? Det har man troet engang, at de danske landsbykirker blev bygget af egnens bønder. Det kan man ikke tro på mere. I hvert fald ikke her. Det har helt sikkert været en rigmand, en aristokrat, i direkte kontakt med de europæiske kulturcentre. Og det er måske rimelig at forestille sig, at han har haft aristokraten, som byggede kirken, en stor gård her i byen, og han har så kunne hente udenlandske, måske tyske håndværkere herop til at lave kalkmalerierne i kirken. Nu er vi så taget mod sydøst til Thorsager på Djursland og står her foran den flotte rundkirke i Thorsager. Hvad ved vi om den kirke? Er vi sikre på, hvem der har bygget den? Den er vi ret sikre på. Den må være bygget af den danske konge, Valdemar Sejr formentlig. Og det ved vi, fordi en kilde, som er overleveret fra middelalderen, den såkaldte kong Valdemars jordbog, en registrant over det kongelige gods fra 1231, fortegner, at kongen havde 200 mark guld her i byen, eller på det sted, som hed Thorsager. Det vil sige, at der nok ligger en meget, meget stor kongelig gård, som landsbyen senere har udviklet sig af. En stor kongelig gård, hvor kongen har kunnet tage ind undervejs, når han rejste rundt i landet. Det karakteristiske er selvfølgelig den cirkelrunde form, som kommer af den rundkirke. En af de få danske rundkirker. Det karakteristiske her, det er jo de der kæmpe, tykke, murede søjler, 1,5 meter i diameter, som bærer konstruktionen. Det er selvfølgelig også karakteristisk med de romanske vinduer, som er karakteristisk for tiden. Og så er der naturligvis også en romansk døbefont, som er samtidig med kirken. Og så er der det der mærkelige hul der, der går op i et tårn. Hvad er der sket deroppe? Ja, det er jo så et af tegnene på, at kongen nok har noget at gøre med den her bygning. Men lad os gå op og se. Der er mange ting, vi ikke ved om det her rum. Det er hårdt restaureret, så det står ikke, som det har været. Men vi kan forestille os noget. Vi kan forestille os, at der har været en åbning i gulvet. Et hul, så at sige. Simpelthen. Ja, det må man tro. Man kan tro det i hvert fald, og det ville så have tilladt kongen at sidde herop. Det har antagelig været kongens og hans nærmeste mænds overkirke, hvor de kunne sidde og følge med i gudstjenesten nedenunder. Og det er så en af de ting, der er med til at karakterisere den her kirke som en virkelig aristokratisk, for ikke sige kongelig kirke. Vi har hørt om de her tidlige middelalderkirker, som bliver bygget af enten biskoppen eller kongen eller aristokratiet. Hvornår ændrer det sig egentlig? Det ændrer sig ikke på den måde, at aristokrati og kirke forsvinder som aktører i kirkebyggeriet, men det ændrer sig på den måde, at sognefællesskaberne fra 1300- og 1400-tallet bliver bredere, at befolkningen bliver involveret som kirkeværger i kirkebyggeri og kirkevedligeholdelse. Det er fra den her tid i senmiddelalderen, kan man sige, 1300- og 1400-tallet, at borgere og bønder træder frem som kirkernes vedligeholdere.